Sara, skal Malene ikke også have en? Jo. Det skal hun vel. Jeg glæder mig til, at du kommer. Det skal nok blive hyggeligt. Husk boganmeldelse til mandag. Jeg gider fandme ikke have Malene med. Heller ikke mig. Hun er bare en rig bitch. Hun slader bare om, at vi har alkohol med, ligesom sidste gang vi holdt fest. Jeg skulle da ligeglad med, at hun er en rig bitch. Hun er fucking god patter. Så du kan altså lige hende nu, var Mikkel? Nej, nej. Helt sikkert, Mikkel. Bare drop det. Vi ses til festen. Lene? Jeg sagde bare, vi ses til festen. Ja. Så du, da Sebastian væltede i baren? Det så vildt ud. Er du på cykel? Ja. Så kan vi måske følges hjem. Malene? Kan vi ikke snakke sammen udenfor? Jo. Kan vi vel godt? Vent her, jeg kommer om lidt. Jeg keder det med invitationerne. Jeg har det rigtig dårligt over det. Det er okay. Kan vi bare glemme det hele? Selvfølgelig kan vi det, Sara. Hvad laver du? Giv slip! Hvad er du gang i? Hvad så stikker så? Kælling! Nej, lad være! Hjælp! Ah, luder! Slå blusen af hende. Nej. Vi tager billeder. Åh, oh, hun har gode patter. Åh, oh, det bliver godt med at hoppe ned. Det var det.